Okay, skriv lige ned under teknisk set, hvordan man går live her på YouTube. Det vil jeg rigtig gerne. Den bliver ved med at stå og tænke og tænke, så er I ikke lige så den, der ser den her video. Er I så skriv ned under, hvordan man gør. Så er I så søde. Og forresten, hvis I ikke ved det om mig, så skal jeg have bolle på. Og ja. På den her. Ja, den her. Ovenover. Og jeg skal vise jer i dag, her nu. Hvis der er nogen, der skriver, som I ikke lige må se, så kigger I lige væk, fordi at jeg skal teknisk set åbne min telefon. Fordi at jeg skal have bundet nogle af mine billeder frem. Og hvis I har ved mig, så har jeg lavet den her. Og det hedder jeg. Og husk lige at abonnere, ikke? Altså. Har jeg lavet den her med min veninde Emily? Jeg har i ryggen mig, hvilke problemer du falder i. Jeg vil fjerne hvert modstand, som står på din bar. Jeg vil sikkert lige vise. Alle de ting, jeg vil gøre for din skyld, er kun for